Velkommen til endnu et afsnit i vores lille serie på opdagelse i kirken. I dag vil jeg gerne tale lidt mere om kirkens nyeste inventar, som er det her herlige kororgel, som jo navnet siger står op ved koret. Det er kommet til i kirken i 1987. Kan man sige, som kronen på det værk, som det var at lave den helt store renovering af kirken i 1982. Så det er også kirkens restaureringsarkitekt, Johannes Exner, og hans hustru Inger, som har tegnet og udført selve orgelkassen. Og har fundet på det her morsomme med, at svællerne, som er det her gitter, der er her øverst oppe, har sådan nogle udstikkende trunter, næsten sådan lidt trompetagtigt. Så når organisten bevæger svælleværket her, så kan vi følge meget med i bevægelserne her. Men der er også mange andre ting, vi kan følge med i, når vi kigger lidt nærmere, fordi resten af kassen her er jo faktisk udskåret med dekorative elementer. Det er måske en slags mennesker. I kan, næste gang I kommer, kan I gå lidt rundt og selv prøve at gætte med på, hvad I synes, at det ligner. Men på alle tre sider her er der alverdens udskæringer af store og små væsener, som måske ligesom vi glæder os over al den dejlige musik, der lyder i kirken. Orglet er selvfølgelig også marmoreret. Jeg er ikke lavet i marmor, men det har I jo allerede gennemskuet. Og her ser vi, hvad en dygtig marmorerer kan gøre, nemlig at skabe en marmor, som ikke findes, men som kommer til at få ting til at flette sig sammen. Det er meget lyst øverst og taler med den Carrara-marmor, der nu er på pulpiturerne, op i det lyse i hvælvingerne. Og jo længere vi kommer ned, jo mere rødt indslag kommer der, og det passer så til det gulvet med de røde fliser fra Ølands sandsten her. Det er utrolig virtuost udført. Det bliver på en måde både signatur og underskrift for arkitekten og maleren, vi kan takke for deres velgennemførte arbejde og store omhu i både bevaring og fornyelse af hele kirkerummet. Begge har udført dette i livets efterår, med alt hvad dette indebærer af erfaring, øvelse og eftertanke i bagagen. Hvor er vi bare heldige.